Hej, jeg hedder Søren. Jeg er dyrlæge, og jeg administrerer spørgdyrlægen.dk. Det her det er den første af en række spørgsmål og svarvideoer, hvor jeg vil prøve at svare på nogle af de lidt kortere spørgsmål, jeg har fået. Noget af det, der ofte bliver spurgt til, det er chipmærkning af hunde og katte. Og et af de hyppigste spørgsmål det er, om det gør ondt. Og det korte svar er, ja, det gør det. Det er ingenting i sammenligning med, hvor ondt det gør at få lavet en øretatovering, der i øvrigt også kræver bedøvelse. Nålen, man lægger en chip ind med, er ret stor, men den er heldigvis skarp, og det tager nogle få sekunder at lægge chipen ind. Det vil sige, at det er ret hurtigt overstået. Et andet spørgsmål er, hvor chipen ligger. Og i Europa og i Danmark, der lægger vi den typisk ind i venstre side. Enten over venstre skulderblad eller lidt fremme på venstre side af halsen. Man kan nogle gange finde chippen i højre side, hvis de er lagt ind forskellige steder i udlandet. Et andet spørgsmål er, om man kan mærke på en hunds snude, om den har feber. Og det korte svar er nej, det kan man ikke. Man kan i hvert fald ikke være sikker. En hund kan godt have feber og stadigvæk have kold snude. En hund kan også godt have varm snude, uden at dens årsag har feber. Hvis det fx er en varm dag udenfor, så vil snuden formentlig være varm. Og hvis en hund har feber, men snuden eller næsen løber i vand, så kan den godt være fugtig og kold alligevel. Den eneste sikre måde at se, om en hund har feber på, det er ved at bruge et termometer i endetarmen. Og så har jeg fået en mail, der står, vores rottweiler han på 1½ år har forhudsbetændelse. Vi fik at vide af vores dyrlæge, at vi kan behandle ham ved at sprøjte 3% brintoverilte ind, men vi synes ikke, det hjælper. Det hjælper måske i et par dage, men så kommer det sikkert hurtigt igen. Det er i hvert fald det mest almindelige. En hanhund, der producerer normale kønshormoner og har sine testikler, producerer også noget sekret og laver også urinafmærkninger og vil have forskellige snavs siddende i forhuden. Det er helt normalt for en hanhund, men hvis det udvikler sig til meget, så kan der gå betændelse i selve slimhinden eller i spidsen af penis. Det gælder om at holde det rent og få det værste skidt tørret væk. Og i de fleste tilfælde, så er brintoverilte nok. Man kan også bruge lunken vand, eller man kan købe specielt forhudsrens til at tage det med. Men det kommer hurtigt igen, fordi hunden producerer mere sekret og urin. Det forsvinder typisk, hvis man kastrerer hunden. Det var det for den her omgang. Tak fordi du kiggede med. Du er velkommen til at skrive spørgsmål til mig her enten på Facebook eller på hjemmesiden.